Så har vi et spørgsmål fra Geek Records, som spørger: Rob, skal du have Battlefield 3, når du udkommer, eller vil du hellere have Modern Warfare 3? Modern Warfare 3... Lad os sige, jeg har været stor fan af Modern Warfare 2. Af en grund. Nuke. Det er noget af det fedeste, det er bare den der med at sidde og have det der totalt kick af at skulle at være så tæt på at få det, så bare se Tactical Nuke, og så ligge det ind og bare puff, og så se folk rage over det. Oh yeah. Mm. Men selve spillet, ja, nu sucks det, fordi der er ikke nogen server, der er ikke nogen, der spiller længere til PC sådan rigtigt, og det tager 100 om at finde nogle spil med det. Så ja, yeah. Jeg ved ikke, Modern Warfare 3, de skal godt nok lave noget om på det, og Black Ops var en skuffelse, der virkelig siger noget. Jeg vil ikke pre-order det. Det er sådan et spil, man vil prøve, og så se, om man kan lide det. Battlefield 3, det ser lovende ud, vil jeg sige, men det ligner måske lidt meget Bad Company 2, og Bad Company 2 var ikke lige det spil, jeg har spillet mest. Jeg købte, jeg har faktisk købt det endda, og... Jeg bryder mig ikke rigtig om den måde, man spiller det. Alle sammen med medics, fordi de er fucking overpowered, og så alle recons. Så, ja, også det der med, at hvis du har en masse medics, så kan du bare... Det giver no sense, at du bare kan blive genoplevet 55 gange. Det ødelægger spillet, efter min mening. Og så synes jeg også, at det virker lidt som... totalt lame, at de... igen kommer med et spil, der sådan lidt. Jeg ved ikke, jeg har måske bare lidt ikke rigtig lyst til at købe noget for EA mere, især sådan nogle særligt, sådan noget lort, de laver ved deres serier hele tiden. Men ja, jeg ved ikke, altså, jeg vil rigtig gerne prøve begge spil, og hvis jeg kan lide en af dem, og folk, jeg kender, spiller multiplayer, så kunne jeg også godt finde på at købe dem. Jeg tror også, grunden til, at Modern Warfare 3 i dag vil hælde mest imod, det er fordi, at jeg har flest sjove stunder i Modern Warfare 2. Jeg har virkelig spillet det spil meget, og det har virkelig været sjovt. Jeg håber, at det svar ikke var helt kludret. Så stille flere spørgsmål ned i commentsene, eller send mig en private besked på YouTube.